største diskussion er om vi skal kalde en podcast, en vlog eller en vlog. Det er jo hvad, en vlog eller en vlog. Podcast er jo en video. Det er ikke en podcast. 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 Ja. Er der nogen, der kalder det det? Ja. Anders, Anders. Vi kalder det en podcast, fordi... Podcast. Fordi det er en podcast, men vi bliver også optaget, så er det jo en podcast. Det er bare... Okay. Velkommen til vores første vlogcast. Vlogcast, vodcast. Velkommen til vores video. Vi har lavet en video. På YouTube. Vi ser tyks. Øbækstur i Berlin. Det er fedt. Solen skinner. Vi rejser mod Gedser på nogle færger på København. Fresh too. Ja, fucking fresh. Fedt. Alt er godt. Godt vejr. Der er styr på billetter. Vi har husket plads. PPP, lave plads, prævention og Yeah. Og hvorfor det ikke? Jeg kan blive pas. Du kan blive pas? Du vil nok hellere pas på. Har du en tendens til at blive søsyg? Nej, prøv at se her. Det er eller fjerde. Dude, jeg har det som om vi er gået forkert. Prøv at kigge rundt. Vi er ankommet til Rostock nu her og kører mod Berlin. Det er en dejlig sejltur. Glem til sejltur. Og der er en lige god køretur. Chill, Berlin. Hvor er vi henne, Tims? Det er et random sted i Tyskland. Men der er en sø. Fedt. En sø og en skov og en solnedgang. Yes. Det er så fedt. Hvor er receptionen? De havde fået 5 stjerner på Trivago. Og lige du skulle have tjekket TripAdvisor. Huh? Not like that. Don't worry. Important is only that you be happy. Morgenmad, bad, perfekt. Ja. Skal vi sætte os lidt derovre? Sprudler nærmest energi. Det er lidt med noget kaffe, ikke? Jo. Fugle kvider. Holy shit. This place is trashed.
sygt nok. Nå, bare lige for at give lidt background story. Vi gik ud af vores hotel for at gå ned til bilen for at køre ud og tjekke nogle urbex spots. Og da vi kom ud på parkeringspladsen til bilen, så kigger Tim til højre og siger, hvad kunne det her være noget? Og så lå den her bygning stort set lige i hotellets baghave. Så den er vi lige ved at tjekke ud nu. Det var første spot. Det var sindssygt. Ja, man aner det jo i baggrunden, kan man sige. Det var huge. Ja, det er et sindssygt fedt sted. Så nu går turen videre. Har vi nogen idé om, hvor vi skal hen? Nej, skal vi holde det som en overraskelse? Det tror jeg bare er en pæn måde at sige, at vi ikke aner det. Okay, guys. Oh, it's so good to meet you guys. Yeah. Have a nice day. Thank you very much. Yeah. Have a nice day. Take care, right? Bye. Bye-bye. And thanks for the map. Hvad siger du til det? Det var fedt. Fedt svært sted at komme ind. Så flueben på den. Tommel op. Tim, vi bliver smidt ud. Hvorfor er vi her begyndt på striden? Hvad siger han? Betreten forboden fra Gengeland. Ah, okay. Jeg tror ikke, vi må være her, Tim. Vi kom ikke så langt på togterminalen. Nej. Der kom noget polisai. Polisai? Lige da vi var kommet ind, vi mødte lige et par andre urbexere, som vi lige nåede at få en kort sludder med. Og
lige fik udvekslet lidt steder og sådan lidt forskelligt, og så kom der tre-fire politibiler, spændende for fuld hammer med udrykning på og helt lortet. Og så blev vi pænt bedt om at forlade området. Så det gør vi! Var det den her, der var Kinderkrakenhaus? Det var det hele her. Ja, men det her, ikke? Jo. Ja. Hurtigt pakket, videre. Gerade er af. Jeg skal til undervisning. Jeg er kommet ind for at tage plads. De rutter bare aldrig op efter sig, de andre. Ah, yes. Very nice. Det er også lidt mere trash, end det så ud på billederne, ikke? Har nok været lidt flere mennesker siden også. Der er mange fede steder i Berlin, men urbex-kulturen er også der efter. Mange mennesker. Vi er nu ankommet til Elisabeth-sanatoriet, som skulle ligge lige herovre på den anden side af rundkørslen. Så der har vi tænkt os at se, om vi kan komme ind nu. Vi er på speed exploring lige nu. Vi har lige eksploreret en hel hospital på halv time eller sådan noget, tror jeg. Men vi fik hentet lidt tid, så nu kan det være, at vi kan nå et spot mere, hvis vi er heldige. Olympic Village, here we come. Ej, mener du det? Der må være der er en åben dør over i den anden side. Den må vi kunne finde. Tak til Berlin. Det var en hyggelig tur. Er det Berlin for den her gang? Jeg er faktisk ikke sikker på, at vi er i Berlin mere. Nej. Sikker. Klar på hende der, ja. You don't have tray for cola? You know, you can put these in. Ja, yeah, du har dem lige deroppe. Ja, yes, yeah, thank lige you very much. Det lyder meget tysk, umiddelbart. De skønne udsigter dækket til genisen. Det skriger bare lige i øvrigt. Forventet ankomst i Gedser bliver klokken cirka 19:00. Det var Tyskland. Ja. Vi har faktisk slet ikke handlet på isen.